Hej og velkommen til denne tredje video om PD2 skriftlig. I dag skal vi snakke om eksamensopgaverne fra maj-juni 2019. I den første video her skal vi tale lidt om delprøve 1, en klage eller en anbefaling. Og i den næste video skal vi tale om delprøve 2, en e-mail. Er I klar? Godt. Hvis man skal skrive en klage, så er det fordi man ikke er tilfreds med en situation. Det er delprøve 1, opgave A. Delprøve 2 kan være en anbefaling. Hvis man synes noget har været en god oplevelse, så kan man skrive en anbefaling, a recommendation eller a positive review. Så det gør vi, og bagefter skriver vi en e-mail. Husk, delprøve 1, der skal du vælge mellem opgave A eller B. Så vi skal vælge, om vi vil skrive en klage eller en anbefaling. Og husk, delprøve 2 er meget vigtigere end delprøve 1. Det betyder, at e-mailen, dit e-mailsvar til en dansk ven, er meget vigtigere end at skrive delprøve 1, opgave A eller B. Okay, er I klar? Hvis man skal skrive en klage, så skal vi kigge på den opgave, vi har fået her, som er følgende. Du har en lejlighed i en ejendom, en lejlighed i en bygning, hvor man gerne må have husdyr. Det er okay. Men problemet er, at der er problemer med din nabos hund. Så derfor vil du skrive en klage, a complaint, en klage til din boligforening. Vi skal skrive klagen. Er I klar? Husk, at vi skal fortælle, hvor vi bor, eller du skal fortælle, hvor du bor, og hvorfor du vil klage. Du skal også fortælle, du skal skrive i din klage, hvad din nabo hedder, og hvad problemet med din nabos hund er. Okay? Og så skal du skrive lidt om, hvad du har gjort for at løse problemet. Og så skal du til sidst skrive, hvad du gerne vil have, at boligforeningen skal gøre. Okay? Godt. Jeg har prøvet at skrive et svar her, som hedder til boligforeningen. Men først skal vi lige rette en lille fejl. Kan I se fejlen? Fejlen er, hvad du har gjort for at løse problemet. To solve the problem. Okay? Godt. Lad os starte. Vi skriver klagen til boligforeningen. Jeg hedder Erwin Mariager, mit navn og efternavn, og jeg bor på Tulipanvej nummer 6, anden sal til højre. Jeg skriver for at klage. Min nabos hund larmer meget, hver dag og hver nat. Den har spist min dørmåtte. It has eaten my doormat. Og den har også spist mine sko. Jeg har givet den vand, og jeg er altid venlig, når jeg ser hunden. Men nu har den også tisset på trappen. Jeg synes, boligforeningen skal gøre noget. Kan I hjælpe mig? Kan I snakke med min nabo? Med venlig hilsen, Erwin Mariager. Okay, så nu har vi skrevet vores klage, og vi har skrevet, hvor vi bor, og hvorfor vi vil klage. Vi har også skrevet, at problemet er vores nabos hund. Men vi har ikke skrevet, hvad vores nabo hedder, så det skal vi lige huske. Det gør vi nu. Jeg skriver for at klage over min nabo, som hedder, hvad hedder vores danske nabo? Måske Jesper Clausen. Ja. Jespers hund. Okay. Jespers hund larmer meget. Okay. Sådan. Nu har vi skrevet, at det er vores nabo Jesper Clausen, som er problemet. Okay. Det var det. Og vi har også skrevet, hvad vi har gjort for at løse problemet, to solve the problem. Vi har været venlige, og vi har også givet hunden vand, men det har skabt et problem mere. Nu tisser den på trappen. Det var en klage. Vi ses til næste video.
som handler om delprøve 1, opgave B, som er en anbefaling. Okay? Så i den næste video skal vi snakke om opgave B fra delprøve 1, en anbefaling, som er a recommendation. Vi ses om lidt.